Jeg vil vise jer lidt anderledes bud på en æggemad, lavet med Svansøs stenalderbrødsblanding. Jeg har lavet en mayonnaise. I stedet for citronsaft har jeg brugt limesaft. Jeg kommer lidt citrongræs. Jeg kommer lidt ingefær. Jeg kommer lidt hvidløg. Jeg kommer lidt chili. Og jeg kommer lidt hakket koriander ned i mayonnaisen. Og til så har jeg nogle flotte grønlandske rejer her. De driller lidt. Som jeg også kommer ned i. Jeg har sørget for at smage den ordentligt til med salt og peber, så den smagen sidder lige i skabet. Jeg rører ingredienserne til rejselaten sammen. Sådan der. Jeg har et lille salatblad. Jeg har et kogt æg. Så mangler vi bare rejselaten. Velbekomme.